Hej og velkommen her på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Denne gang skal vi smage tapatio pickles. Smager sådan lidt mexicansk pickles salsa smag. Og det glæder mig til, fordi det dufter faktisk godt egentlig. Så det kan være, at vi startede med de dårlige, og det her bliver måske noget godt. Det ved vi ikke. Men lad os prøve, og jeg ser mig rigtig frem til det. Og vi har Matteo med, og Jonas med. Og det bliver fedt, fordi Matteo han er jo TikToker, en rigtig god TikToker. Og det er du sådan lidt også, ikke? Jo. Så lad os gå i gang. Værsgo. Så. Ja. Jamen, den dufter lidt af salsa der. Så er I klar? Ja. Til at vende tilbage? Ja. Ja. Så lad os gå i gang. Skål. Skål. Så. Nu går vi i gang. Det bliver lidt svineri på bordet. Det kan tage sig af. Ja. Så. Ja. Det er lidt spicy, men ikke så varmt så. Ikke så voldsomt varmt. Mm. Ja, det er godt. Der er god publikum her, så det er rigtig, rigtig godt. Ja. Der er nogen, der hæpper på os, skal I høre. Ja! Ja! Hold da op. Det var lidt, lidt spicy, ikke? Jo. Men var okay. Ja. Så. Det er også noget andet. Jeg skal lige tørne. Skal jeg jo, har rundet også. Og det er, mit lur. Ja. Og det er min babymand, der skal udvikle sig. Til. Pulsemon! Yes, så er jeg udviklet den her video også. Rigtig, rigtig fed. Så vil jeg også sige, at tak fordi Matteo var med igen. Ja. Og Jonas, men vi er ikke færdige, fordi der er stadig en ekstra materiale, kan man sige. Og det er, at vi skal spise verdens stærkeste slikkepind. Puha. Så lad os gå i gang. Så er vi tilbage igen i den samme video, hvor vi skal prøve at smage The Toe of Satan. Toget er fra Satan. Hold da op. Han ser sådan ud. Rigtig, rigtig fed. Og jeg kan godt lide designen af det. Der står også på engelsk, at det er fra Flamethrower også, der har lavet den der med vingummin også. Så det glæder mig ikke til. Det er den samme firma, der har lavet vingummin også. Så det bliver ikke særlig sjovt. Så det bliver rigtig fedt. Så jeg synes, vi skal tage og gå i gang. Ikke også, Jonas? Jo, lad os få det overstået. Ja, lad os få det overstået. Toen fra Satans. Han har skudt sin tog af for vores skyld. For at vi skal mærke helvede fra hans verden. Rigtig dybt ned i helvede. Ikke også, Jonas? Jo. Så se, hvordan hvor forfærdeligt den ser ud. Og vi sætter 5 minutter fra igen, fordi der er en anden challenge, man skal have den i mund i 5 minutter. Og gumle på den, og mærke, at det bliver bare stærkere og stærkere og stærkere og stærkere. Hvad har vi har sat os ud til, hva' Jonas? Ja. Yeah. Så er vi klar? Har du timeren til klar? Ja. Yeah. Så nu gør vi det, at vi tæller ned, eller? Så 5. 4, 3, 2, 1, nu!
Tør gulvet, jo.
Hvad sagde jeg så? Det var slemt. Jeg kunne klare den. Men det er ikke noget. Det var endnu mere en vindgummi i bamsen. Det gør jeg ikke igen. Det var endnu værre. Hold op. Tud og hæld. Ja. Sviger helt vildt. Hold op. Ja, det var så. Så har vi prøvet lidt af hver. Og jeg vil sige tak til Matteo og Jonas for at deltage, især Pikkelsen også. Men jeg vil sige stor tak til Jonas i hvert fald, at han har klaret det så godt og så langt til, fordi det var faktisk mere slemt end vinkum i bamsen. Bare fordi at have slikpinden i munden så lang tid, du kan næsten ikke trække vejret, og jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det var virkelig, virkelig voldsomt. Jeg troede virkelig, jeg skulle til at dø, og jeg så bare, nu, jeg var lige ved at gå op. Jeg kunne godt forstå, at han gav op. Jeg var lige ved at også gøre det. Jeg tænker, nu var der kun et minut tilbage, og jeg tænkte, ej, nu vil jeg gøre det. Hold da op. Det var voldsomt. Det synes jeg nok da. Ja, mere voldsomt end vingummi bamsen. Ja. Hold da op. Det var noget, et oplevelse fra helvede og op igen. Så ved vi, hvordan er, hvis man ikke opfører sig om, man kommer i helvede, hvor slemt det kan være. Så det er godt, vi er nogle gode mennesker, så vi kommer aldrig til at opleve sådan noget. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe til næste gang, vi skal lave en video. Og tusind tak for jer to gutter her for at deltage. Så til vi ses. Hej hej, folkens.